Hej YouTube, det er Mike Cool her. Hunger Game, ikke? Så var vi 3, ikke? Og så... død. Ja. Jeg tror ikke, han er på Skype lige nu. Nå, men så... Vi var kun 3 i Hunger Game, ikke? Så arbejder vi sammen for at få cheste og alt muligt. Og her får I lige min snudbrik. Den der perle. Som der skader liv. Hvad? Nå ja, når festen starter, det har lige en hurtig video. Mig og min ven kæmper. Når fest... Ej, kan jeg lige fiske lidt? Jeg fisker lidt. Ja, jeg vil gerne have en fisk på. Skadet noget liv. Nå, skal vi begynde? Jeg har givet ham et Iron Sword og alt muligt. Jeg har givet ham masser af ting. Ja! Yeah. Ja, det gjorde jeg faktisk. Jeg har jo givet dig der guldæble, godt, ikke? Har jeg givet dig guldæble? Godt. Ja. Yeah. Det ved jeg ikke. Ja, jeg kan se dig. Du er lige herhen. Ja, det skal vi. Jo, det begynder, når fiskstangen ryger op i luften og ryger ned igen. Sådan. Nu er det begyndt. Du har en enderperle ligesom mig. Seriøst, vi skal kæmpe. Hvorfor kan vi ikke nakke hinanden? Bare skade mig. What? Jeg vandt! Jeg vandt! Ja. Ja, så kaster vi med kyllingen. Hey, giv mig min kylling! Giv mig den! Din nar! Giv mig den! Seriøst, giv mig den! Fuck dig! Husk nu YouTube. Der er X-Factor i dag! Den er startet! Arena 9! Jeg kom ikke ind! Ses YouTube!